hej YouTube. Eller hej gæster. Hej gæster. Der skal vi... I dag skal vi lave vores nye... Nå, det har vi sagt i den første. Nu skal vi begynde på vores episode. Du er bare bøsse, du er. Lad være med ødelægge. Hvad skulle det laves til? Så skal den stå... Jeg kan se, hvad du prøver på her. Vi skal bygge flere etager. Du forstår, hvad jeg mener? Så for fanden, kan du ikke bare sætte den i siden? Ja. Så vil jeg komme ned. Væk! Og så selv væk, din fede dyr. Og det... Fandme. Rostak, den er en guldøkse, den er fandme hurtig, men også meget svag. Svag? Er du svag? Svag? Min mor. Din mor. Min mor. Åh. En flot lille mine til lille mig. Sluttede episode 1 der, så sagde jeg bare skrid. Skrid. Og så startede jeg den lige igen og sagde undskyld, og så stoppede. That's OP. Det kunne egentlig være fedt nok, hvad det hedder, hvis vi fik pisse mange, der gad at se den her. Det kunne være dejligt nok. Det og hvis der er nogen, der virkelig gerne vil være med, så kan de skrive privat besked over, hvad hedder det, YouTube, og så kan de spørge om. Så kan det være, at de kan være med. Kan fandme få lov at joine. Kom og join os. Nej, nej, ikke på nasty. Ikke på nasty måde. Jeg bliver træt af de her fandme dumme trapper. De spasser mig op i assen. Asse? Ja, as! Okay, vi har gæster. Har vi gæster? Shut up. Hvad fanden? Hvor mange tingene, de glider ned ad trappen. Det sker ikke. Hvad? Ja, jeg kan jo sove. Så glider min økse bare ned. Jeg sov. Ja, det holder dybt bare sov. Du er så ulækker, du ligger i min seng. Skride. Okay, så take a chill. Skød den dig. Jeg kom til at bygge en jordplan. Skød. Den er snart smadret. Det kan ikke smadre døren. Det begynder forfra. Det er da ulækkert, de har lavet så der står, at de er ved at smadre døren, men de kan bare ikke smadre. Jeg kan ikke se din fod eller noget. Ja, det er da klart, man kan bare ikke se hinanden. Hvad er din FPS? 60. Nu optager os. Ja, nej, min den er faktisk generelt bare ikke så. Den kører sådan bare 100. Næsten ikke. Der hvor jeg hos dig, kørte den bare 60. Men du ja, men det er det der er den, man kan ikke se, at det er sådan. Det er bare lort. Det er mærkeligt. Det stå. Jeg er ved at være træt af det der kylling. Det giver os ikke en skid. Og så kigger den sådan mærkeligt på mig. Kæft, hvor er den mærkelig. Hvis jeg havde en bil der, så ville den have været død på stedet. Jeg sidder bare og tror på en kylling. Det er jo ikke ned og hente noget træ, så hjælp. Nej. Skal jeg hente noget træ og give dig det, eller skal jeg hente noget træ og hjælpe? Hallo, kan du lægge den her på Facebook, eller kan du bare lige... Nej. Skal jeg bare kopiere den video? Ja, så sende den til alle dine Skype-personer og sådan noget. Ja, det er det du nogle gange gør til mig, eller hvad? Ja, jeg har et program, så jeg bare kan sende den til alle. Over Skype på samme tid. Og hvem fanden er det ellers? Og det der hul deroppe, det skal være en altan. Det fik jeg faktisk fra fisk. Det er faktisk mega fedt. Det er fedt. Hvis der er sådan skriver, så siger vi op til her. Jeg ser noget. Så er der porno? Ej, så stopper vi. Slime. Dybeste røv. Små møger. Fucking
dø. Møgunge. Hvem er det, du jagter? Møgunger. Slimeballs. Du jagter du slim, eller hvad? Slimpik. Det er ulækkert. Ja, har du en slimpik? Nej, tak. Vil du have? Tak. Jeg gør. Nå, på den måde. Hvad er der? Nu kan jeg ikke huske. Hey, æg. Æg! Åh, der kom Prøv at skyde den ned i græsset i stedet for. Det kan være, det hjælper. Det synes noget, hvis der kommer en nu. Peace. Fandme Jeg tror, dårligt. vi har gjort Altså, hvem er det, der giver dig sæd, din fede kylling? Det er fandme noget svagt noget. Svagt sæde. Jeg tror, det er, fordi vi kyler den ned i jorden. Nu kan jeg fandme komme og give dig noget ordentligt noget. Men bukserne er... Åh! Jeg tror ikke, Bukserne er... min mand gider ikke til bukser. Jeg holder den ind i væggen. Har du stadig din egen? Lise, hvad? Du skal slukke noget. Gå ud. Nej, du skal slukke noget, og du skal i seng nu. Nej. Nej, gå ud. Skrid. Han går ud. Eller har du stadig din egen? Skrid. Se, vi optager. Du skal skride. Jeg er mere optaget. Skrid. Ja. Skrid. Hun sidder bare og kaber. Skrid, du gram. Du skal i seng. Jamen, det skal du også. Farvel. Du skal i seng. Din mor skal i seng. Din fis. Din mor. Nu gør det efter dig. Jeg går ikke op. Din fis, det er røvhul. Du skal Men vi stopper lige skride. optagelsen. Hej. Nu er vi tilbage. Vi er nødt til at stoppe den nu. Det blev desværre en lille kort en. Ja. Ja. Jeg kan sgu ikke mere. Men Farvel. vi ses i episode 3. Hej.